Yo! What's up? GXP Gaming her med en lille snakkert af en videofilm. Det er fordi, at jeg har fået rigtig mange spørgsmål her på det sidste om angående serveren. Hvorfor er der et nyt map, og hvorfor griefer de alle sammen, og hvorfor kan du ikke bande dem, og alt sådan noget. Så kan de godt lave en film, fordi så ved I hvorfor. Men først så skal jeg lige svinge nogle plader. Nej, det gider jeg ikke. Plat. Fuck det. Det her, det er vores dejlige server, Gigas Max Gree. I kan lige få IP'en, den er gigas.maxgree.com:25616. Og det står i beskrivelsen, som er hernede under. Allerførst så vil jeg lige sige, at grunden til det, jeg er inde på Gigas lige nu, og vi kører med et midlertidigt map, grundet at vi ikke vil sætte vores normale map på. Vi kan sagtens sætte det andet map på, men vi har ikke nogen plugins, fordi plugins ikke er opdateret. Hver gang Minecraft opdaterer, så skal alle plugins også opdateres til Minecraft, fordi der så fungerer de ikke mere. Og de har ikke fået opdateret vores anti-grief plugins, vores eagle eye plugins, vores log plugins er ikke blevet opdateret, vores anti-griever plugin er ikke blevet opdateret, vores HE tool plugin, alle de der griefer plugins og alt sådan noget er ikke blevet opdateret. Så det vil sige, at folk kan teoretisk bare grief alting fuldstændig uhemmet, fordi vi kan ikke se, om der har gjort det, og vi kan ikke spole tilbage. Og det er derfor, vi har sat andet map på, fordi at hvis vi havde vores normale map på, det kan vi sagtens sætte på, men så vil folk smadre det sådan sammen, og vi kan ikke gøre en skid ved det. Derfor har vi skiftet map, indtil at vi får vores alle de der dejlige plugins, som vi har tilbage igen. Og når vi har fået dem tilbage igen, så skifter vi over på det andet map, og så kan I alle sammen, er der engang, komme ind og spille på jeres normale hus og spawn og alle de der ting, som I kender. Alt hvad I spiller ind i den her map her, det map her, den her map. Sprogspasser, like a pause. Alt hvad I laver herinde, det vil blive slettet. Og vi gider ikke til paste over, altså. Det er bare sådan en lille, for der ikke, vi kunne også bare have valgt at lukke serveren indtil da, men det synes vi var sådan lidt kedeligt, så derfor så har vi bare sat et midlertidigt map på. Og det håber jeg, I forstår. Fordi sådan er det bare, det er sgu ikke noget at gøre ved. Der er ikke noget at gøre ved, men så ved I hvorfor. Så slip med at spørge, hvor er det normale map? Hvorfor er det ikke det map? Gex, hvad er der galt? Hvad er der sket med serveren? Er det en anden server? Alt sådan noget. I ved det nu. Grunden til det er derfor. Og så har jeg en masse andre spændende ting på programmet i dag. Blandt andet mig og Olgas Let's Play, den fortsætter. Den fortsætter. Vores server er blevet opdateret, den vi spillede på, så vi kan spille videre. Og det er episk nice. Og nej, I kan ikke få IP'en til den server, fordi det er en privat server. Det er ikke en offentlig server. Og vi fortsætter vores Let's Play her i morgen. Mandag morgen. Mandag aften skal mig og Olga optage noget mere af vores lækre Let's Play. Eller Let's Play Owning hedder den som regel. Ikke som regel, det hedder den bare. Og det skal vi til at optage mere af. Og så har jeg købt Settlers. Gå nu væk for, hvad sker der? Hvad sker der for dig? Psykofucker. Kraftedt. What the? Totalt tart det der for der. Men vi laver jo som sagt, jeg havde lige købt Settlers. Vi laver, hvad snakker om. Jeg er lidt forvirret der. Jeg har ikke optaget længe, og så mister man ligesom sådan lidt af den glidende rytme i det. Jeg har lige købt Settlers, og jeg har spillet Settlers 7, og det er ikke det nyeste spil, jeg ved det godt, men det er fedt. Og jeg har spillet lidt, men jeg har dog ikke spillet det så længe endnu, at jeg vil lave nogle let's plays af det, fordi at jeg tænkte, jeg vil hellere vente med at lave let's plays med Settlers, fordi Settlers er så et genialt spil, at jeg vil hellere vente til, at jeg har sat mig fuldstændig ind i alt. Og derfor så er det det, jeg knokler på nu. Jeg insisterer selv på at have klaret singleplayer-kampagnen, fordi at det giver en helt stor, mega stor indblik i spillet. Noget andet, jeg har gang i, det er, at jeg gerne vil lave en, hvordan man spiller Settlers. Går du væk? Hvad sker der? Det kører på det hegn der. Dyr, går du ikke? Skal det bliver lige hyldet af den. Jeg vil gerne lave en Settlers 6 tutorial, hvordan man spiller det, hvordan man kommer godt i gang. I kan købe det på nettet, det koster ingen penge overhovedet. Det er et gammelt spil, men det er awesome. I skal endelig ikke sige, at gamle spiller lort, fordi det er fedt, det spiller. Det er rigtig, rigtig fedt. Ligesom Half-Life eller Counter-Strike og sådan noget shit, ikke? Det er bare slet ikke den samme kategori, men gamle spil er fede, det er det, vi skal ind. Anyways, der vil komme noget mere med Settlers 6, hvordan man spiller det. Måske et gameplay med Nikolaj eller en anden af mine gode venner, vi kan spille det med. Og så vil der komme noget Settlers 7 på et tidspunkt, når jeg føler mig tryg nok til det. Mig og Olga's Let's Play fortsætter, ellers så fortsætter bare med Cybershow-videoer, og
Ja, alle mulige dejlige ting her i den forunderlige verden. Det kan være, at vi skal til at optage noget mere Left 4 Dead. Hvis der er stemning for Left 4 Dead, så må I sgu også lige sige det. Ved I, hvad vi gør? Vi gør det så enkelt, at I skriver, hvilke spil I gerne vil se flere af i comments, fordi så kan jeg se, hvad der er mest stemning for at se, og så kan jeg lægge mit game, fordi jeg vil gerne spille alle spil. Så I kommer bare med et spil. Skriv et spil ned i bunden, og så laver jeg noget med det, hvis jeg har det fælde mærket. Og så længe det, jeg kan også godt skrive Syv Kabale, så laver jeg en Syv Kabale. Jeg skider på det, jeg laver en Syv Kabale. Faktisk så tror jeg, vi laver en Syv Kabale. Let's play Syv Kabale. Lige om lidt. Det er en god idé, som jeg fik fra en livestream, hvor vi skulle snakke om platte ting, og så kom det der Let's Play Syv Kabale på banen. Og jeg tror faktisk, jeg vil lave en Let's Play med Syv Kabale. Det er lige vedtaget. Det vil jeg gøre. Dog ikke lige nu. Fordi nu skal det lige handle om masse ting. Men serveren kommer op. Vores normale server med plus alle plugins'ene og alt det shit, der kommer op og kører igen om en uges tid. Skulle det meget gerne være der i hvert fald. Jeg kan ikke sige noget før, fordi at hvis jeg skal være nogenlunde sikker på tidspunktet, så er der nok en uges tid til endnu, inden at det normale map kommer på igen, og I alle sammen kan kunne spille det, I er vant til. Og det var sådan set lige det, jeg havde i den her video her. Bare sådan en lille opdateringsvideo. Husk nu at skrive, hvad I vil tænke mig at spille, og husk at skrive, om det er en fed idé, at lave med Syv Kabale, fordi jeg tror sgu, jeg laver det alligevel. Jeg tror faktisk, jeg vil gøre det nu her, optage en Let's Play Syv Kabale, eventuelt sammen med The One and Only Sviskebasse, a.k.a. Bøllemis, a.k.a. Camilla, min kæreste. Fordi det kan kun blive grineren. Hun er dog ikke med lige nu, fordi hun er lige ude at gå en tur. Det har hun lyst til. Så tænker jeg så optager sgu lige det pisse imens. Men I må have det godt alle sammen. Gex, han smutter, han skrider, han er travlt. Kan I have det rigtig godt. See ya. Bibi. Bye.